det er gået rigtig godt. Der er blevet lavet et projekt først, som vi godkendte, og det projekt, som vi godkendte, det er det, de har realiseret herude, så vi er meget tilfredse. Jamen, vi står her på Casino Munkebjerg, og der er jeg teknisk spilledirektør, og det har jeg ikke været så længe, men jeg har været herude i 33 år i alt. Vi skulle have et nyt entrésystem installeret, og i den forbindelse der vil vi gerne have lidt ekstra sikkerhed ind. Vi er underlagt noget lovgivning, som gør, at vi skal registrere alle vores gæster med et billed-ID osv., og vi skal sørge for, at de er over 18 år, når de går ind. Og for at vi ligesom kunne sikre os, at folk ikke bare kunne gå ind, så valgte vi at sætte speedgates op. Vi går en del op i sikkerhed. Vi vil helst ikke have gæster ind, som ikke er registreret, så det har klart lettet deres arbejdsgang. De skal ikke stå og kalde på gæster, om de har billet eller de ikke har billet, om de er registreret osv. Det har klart lettet deres arbejdsgang. Så fik vi Kibo herud og lave et projekt, og da først de præsenterede det, så var vi helt overbevist om, at det var Kibo, vi skulle køre videre med. Alle opgaverne er blevet løst, og de er blevet løst tilfredsstillende, så det har været rigtig fint.